Kig på Andrea. Kig på Andrea. Det her det er dag. Ja. Og må jeg lave ben nu? Du laver B nu. Det er B. Ja, det er godt til. Ja. Hvad er det der B? C. Et C. Hvordan skal du det? Sådan her. A. C. D. Nej, seje ben. Nej, du må ikke rumpe benene. De skal være lige ude. Ja, sådan der. Og så læn røven tilbage. Så er det D nu. Så er det D nu. Så kan du hjælpe til. Det er D. Nej, det er ikke en skid, det er det der. Jo, det er der. Hvad er det, så laver N? Lav A. Lav E nu. E nu. Janni, O, der skal hun. Nej, vi er jo ikke nået til O. Vi er jo nået Nå, til snak E. her. Til stille. Vi er nået til Hvad er vi nået til? E. Okay, hvordan skal vi nå det? Det er min mave. Sådan her. Det er jo kontor. præcis. Nej, sådan her. Sådan her. Jeg ved det. Jeg ved det. Ja, hvor det giver. Det er rigtigt, det er rigtigt. Ja, men altså. Så laver det F. Det er begge arme. Ja, det må det jo være. F. Ja, det er okay, det er okay. Janni, G. hvordan er G? Og jeg fandme vil blive gik. Jeg vil altså høre. Man skal se ansigtsudtryk. Er det G? Du styrer den anden vej, den anden vej. Nej, det her, den er for svær. Den er alt for svær. Springer den over. G, H, Janni, der skal du H. Der må du godt hjælpe til. Du må godt hjælpe til. Nej, der må du... Hold nu kæft. Du kan stå op og strække armen ud. Sådan I er sammen, så kan I stå sådan. Prøv at snakke der. Du er med. Hallo, vi laver H sammen. H. Ja, vi laver H sammen. Hvis jeg nu fortæller jer... H. Kom så, vi laver alle sammen H. Ja, vi laver H sammen. Okay, vi er to streger, så er du... Du lægger dig på... Ja! Mellemrum, der skal Ja, tak. Mellemrum. Mere mellemrum. Mere mellemrum. Stræk dine ben. Kom så. Det ser godt ud. Ja. A, B, C, E, F, G. H. I. I, det er jo bare sådan. Hvem er prikken? Det står du bare for. Jeg er prikken. Kom så. Det står I for. Skide godt. Jeg skal helt af det. Hvordan Ja, ja. J. J. G, H, I, J, K. Ja, okay. Du kan ikke alfabetet. Så er det J. H, I, J. J har vi lavet. Ja, og K. Det er rigtigt. Det er K. Gør sådan her på K'et. Du skal... Det er rimelig meget. Altså, lad os nu bare sige K den anden vej. Jeg tror faktisk også, at det er omvendt. Sådan der. Det er K. Det er K. ABC, det er G, H, J. L har vi lavet. Så er det M. Lidt for meget motion i det. M. Du har tabt hammen. Jo. M. Hvordan laver vi M, M? det kan jeg jo ikke lave. Jeg er stregen her, og så går jeg ned den her vej. Er det her dem lidt? Så skråt? Ja! Ja, det er. Ja, det er. Lidt mere skrå arm. Lidt mere til midten. Ja, ja. Skide godt. Skide godt. Skide godt. Seriøst, Janni, det skal Skide godt. Bliv stående. Ja, Hey, pille ikke. Du må ikke pille. Er det M? Ikke Ned med Bliv hovedet, stående. Janni. Kig ned. Kig på navlen. Ja! I skal have Hovedet jeres... tæt sammen, kom så. Okay, vi... Vi kan ikke komme til. Og jeres hoved skal gå ved siden af den. Der er faktisk rimelig... Og jeres hænder skal gå sådan der. Sådan der. Hold kæft, det er godt hjemme, mand. Og Lasse, du har en god Det røv. bedste bogstav, det er det her. Jeg mener det. M, det er det fedeste bukser. Så lav et N. M, det er næsten det samme. Jeg bukker mig, du står lige op. Okay, han bukker sig, Janni. Du står bare lige op. Den gælder ikke, det ligner H. Det ligner en H, faktisk. Prøv at... Det ligner en Lasse, hvis du står lige op, og du står lige op, ikke? Og så er du skråt mellem begge to. Nej, jeg kan ikke. Jo, du skal. Nej. Lad mig tage billedet der. Du filmer, du tager noget billede. Bare hold. Ja. Altså, skynd jer lige lidt. Hvor kommer de her fra? Hvad er det der? Undskyld mig. Janni, du skal være tættere på. Du skal sprede benene og samle dem rundt om hans. Super. Så er vi nået til O. Det er det er 2 personer, som ligger ned. Ligger ned. Ja. Nej, det er bare sådan her. Den ene går sådan her, sådan her. Og den anden op. I skal jo... Janni, hvad med mellemrummet? Det der, det er verdens kamp. Ej, okay. Ved du hvad, det kan jeg lave bedre. Så kom herhen. Janni, er det fine cigaretter? Du laver det bedre. Har du rørt så mange? Du er nu ryger. Jeg ryger. Det er jo ikke mine. Men hvor fanden kommer de fra? Det er sgu da ikke tænkt over. Nej, det er Det er sgu da din kamel, er det ikke? det er sgu da ikke mine. Har jeg måske sådan en Karl Leider, hva'? Ja, det kan jeg da ikke vide noget om. Altså, Vi har præcis den samme lejder. Jamen, jeg har jo vist det. Nej, du har det ikke.
Du kan ikke gøre sådan der jo. Sanne, du kan ikke gøre sådan der. Du skal jo vise, hvordan Det er jo kroppen, der skal lave det. Hov, min bluse er for stor. Ja, så kan det ikke gå. Jeg kan forstå O. Skal vi ikke seriøst gå hele alfabet igennem? Ja. Okay. Det er du. Det er P nu, det er P nu. Godtaget. Q. Det er Q med en Det streg. skal være 3, fordi hvis jeg laver en rund cykel, så er det en streg. Nej, men jeg skal lige ryge. Ja, kan vi lige holde nu? Jo. Og hvad er pause? Vi har lige Så skal du pause. sige. Kort, Ellie.